22. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så nu ved I også det, at jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Mit hår, det fælder utrolig meget. Bare så I ved det. Sådan.